Ja, vi har figur 11a og 11b. Og først vil jeg gennemgå figur 11a, hvor man kan se selve formen af en plantecelle, hvor hvis man sammenligner længdesnittet med tværsnittet, kan man se, at plantecellen har en cylinderform. Og yderligere kan man også se selve organellerne i cellerne, hvor man kan se cellekernen, som er afgrænset, eller det er et arvemateriale, der er inde i cellekernen, hvor arvematerialet er afgrænset fra cytoplasmaet, som er den væske, der er i selve cellen. Og cellen er omringet af en cellevæg, som adskiller den fra eksempelvis dyreceller. Og så er der vakuole, som er den klat, der ses i midten. Og så er der også plasmodesma, som er som gør, at cellerne de bliver en enhed, at de kan kommunikere og sende signaler til hinanden. Her ser vi så figur 11b, hvor vi ser parenkymcellerne, som er de mest almindelige celler i planten. Vi ser xylem, som står for transport af vand og ioner fra roden til bladene, hvor at cellerne optager for eksempel fosfat til dannelse af arvematerialet DNA, og så ser vi, at herude så har vi floem, som står for transport af blandt andet saccharose, altså næring fra bladene, og så til de steder, hvor der er brug for det, primært rødderne. Og så ser vi årringene i form af nogle vækstlag, som er floemlag fra de forrige sæsoner. Ja.